Velkommen til Cliff Andreasen. Jeg har det fint. Det er da et godt udgangspunkt. Er det ikke det? Vi har ellers lige fået at vide, at du synes selv, at du er meget uheldig. Ja, det er godt, hvad du har det der. Jamen, det er da ikke det bedste udgangspunkt for at være med i Sandhedens Time, Nej. hvis du føler, at du er så uheldig. Nå, men du er i hvert fald modig nok til at være med os. Ja. Hvem er det, der sidder i sofaen? Jeg hedder Sandra, og jeg er Cliffes kæreste. Jeg er Jørgen og Cliffes far. Jeg hedder Ulla, og jeg er Cliffes mor. Og jeg hedder Maj, og jeg er Cliffes søster. Jeg hedder Manja, og jeg er Cliffes veninde. Har du givet din hamster anabolske steroider over en længere periode? Ja. Men det virkede. Det virkede. Ja, det gjorde det. Hvordan virkede det? Jeg har aldrig set en hamster, der er så bred over skuldrene før. Var det meningen, den sådan skulle være sådan, skulle den stille op i konkurrencer og sådan noget? Nej, det var det. Har du engang hængt en ekskærestes telefonnummer op i et fængsel for at hævne dig på hende? Ja. Er det noget, du vil uddybe, Cliff? Ej, der er vel ikke så meget at sige til det. Nej. Er det der? Der kommer nogle barske ting på bordet. Det går da godt nok, synes jeg. Det er spændende. Frygter du, hvor vi ender henne? Nej, det går nok. Har du dårlig samvittighed over at lade din veninde Manja betale dig 2.000 kroner for at have sex med hende? Nej. Det går til den. Okay. Det er Sandhedens Time, det her. Det er det. Ja, vi går til den. Ja, det må du også se. Så Manja betaler dig 2.000 kroner for at have sex med hende. Jeg ved ikke, om vi fik alle sammen, men... Hvordan havner man i sådan en ordning? Det kunne jeg da egentlig godt tænke mig at vide. Det er mange, mange år siden, skal det helt så ses. Det var altså et væddemål. Jeg troede ikke, at Cliff han kunne finde på at være hans kæreste utro med mig. Og det fandt jeg så ud af. Det kunne han så åbenbart godt. Det kunne han godt. Ja. Så jeg tabte. Så du tabte 2.000 Ja, det gjorde jeg så. Videre. Det synes jeg. Du har dit eget hus. Ja. Og hvem bor der ellers? Jamen, min mor, hun er desværre lige blevet flyttet ind. Så det er dejligt. Og hvis huset ruder for meget, så lægger jeg nogle små sedler med, at der skal laves det og det og det. Og det er lavet, når mor kommer hjem. Okay. Det var da ikke så pænt, var det der? Har du gemt en pistol i dit soveværelse? Ja. En pistol? Ja. Hvorfor har du sådan en liggende? Men nu er det lige... Er det fordi, du er en tough guy? Nej. Men ligger som man har regel, så der er ikke nogen grund til at græde over det eller der. Angrer du dine voldelige handlinger? Nej. Det Ulla? er jeg meget ked af at høre. Det gør mig virkelig ondt. Det gør lidt ondt. Det er da også træls. Det er det der. Mm. Det er det der, men altså, man skal da ikke, hvis man gør noget, så kan man ikke fortryde det bagefter. Sådan har jeg det der. Hvorfor slår du på folk? Det ved jeg sgu ikke. Kan jeg føle mig tryg her, hvor jeg sidder? Det synes jeg da godt, du kan. Det er da det er utrolig rart at vide. Ja, det er ikke det. Hvad var det, du faldt for hos Sandra? Jeg ved ikke, det var bare... Det kom bare lige pludselig. Det er bare sådan noget, sker, ikke der? Har du været din kæreste Sandra utro op til flere gange? Ja. Der vil jeg godt have lov til at sige, det var lige i starten, ikke også? Så det var lige i starten. Det er ikke noget, der er sket inden for det sidste lang stykke tid. Det er lige i starten. Altså vil jeg sige, at du har haft travlt, hvis I kun har været kærester et par måneder. Jamen, jeg er en travl mand, jo. Hvordan har du det egentlig med at sidde og fortælle alle de ting her? Det er fandme spændende, det er. Det er hård kost, det er det godt nok. Mm. I går til den, det synes jeg. Der er kun et enkelt spørgsmål op til de 200.000. Ja. Jeg tror bare, vi tager det. Det tror du bare, du tager? Ville du forlade din kæreste Sandra og finde sammen med din ekskæreste Maj igen, hvis Maj bad dig om det? Ja. Det er jo temmelig alvorligt, det her, Cliff. Det synes jeg. Ja, det må da ikke være sjovt for Sandra for hende deroppe. Og det kan du godt leve med? Det får vi at se. Vi må få snakket bagefter, jo. Ja. Jeg kunne godt tænke mig at komme på ferie. Ja? En lang ferie, faktisk, måske. Ja? Hvor vil du gerne hen? Jeg kunne godt tænke mig at komme til Thailand. Det lyder spændende. Ja, det synes jeg. Ja. Skal du have Sandra med så, eller?
Selvfølgelig. Ja.